Nummer 3 på 6.590 point, Jonas Brauer. Jeg har Box Models. Tillykke. Og nummer 2 på 6.642 point, Magne Hekstad. Og finally, sportsman. En, som har fået strøget 1000 point som den dårligste. Total score 7.000 point. Emmanuel The Phantom Vantini! Basic Sportsman over, så er det vist tid til at sige skål. Der er vældig tør i halsen af det her. Intermediate. 5 deltagere. 3 svenske, 2 norske. På en 5. plads. Godt tilskuershow. Og jeg håber også musikken var, vores nykøbte musikanlæg var gjorde jobben. 3 deltagere, så der er pokaler til alle. Det er jo fantastisk. Men fra bunden, nummer 3, Peter Schmidt. Nummer 2, igen, Carl Olsson. Og endelig, The Swedish Wonder Kid. Ser gennem skyerne, frygter ingenting. Emmanuel The Phantom Vantini. Den sidste. Okay, er vandrepokalen, altså bedste lands- eller teamscore. Rock bottom, Danmark. Men vi stiller også kun op i 2 pladser, så det giver sig selv. Og det skal lige godt. Ja. Med 35.134 point. Nummer 2 med 60.881 point. Norge. Og endelig en stor overraskelse ud over pointene. 67.828 point til Sverige. Så er det formelt ved at være over. Nu er det
dessert. Når som helst, vel? Og bussen er planlagt til at hente os kl. 11 og køre os ud på pladsen, hvor vi fortsætter med at hygge os. Og der er stadigvæk pils på fadølsanlægget derude, og vi sætter lidt musik på. Så vi håber selvfølgelig, så mange som muligt vil tage med derude og hygge sig lidt. Det hedder en ølbomber. En ølbomber?